Der er nu hjælp på vej til oversvømmelsesplagede sommerhusområder. Nu skal vi møde en nordjysk metode, et stort sugerør bag på en traktor. Der er noget mere tryk på pumpen her end bruseren derhjemme. Den kan flytte en masse vand. Faktisk 800 liter i sekundet, og det har sommerhusejerne her i Lendstrup Strand brug for. I en højvandssituation i fjorden, så har man en masse opstuvning af vand i baglandet, og det vil den kunne pumpe ud. Den skal jo lægges i en højde, sådan at der lige nøjagtigt ikke bliver oversvømmelse i Torbens hus. Omkring 150 sommerhusejere i området tæt på diget er ofte blevet ramt af oversvømmelser, der ødelægger for mange 100.000 kroner hver gang. Så da Vesthimmerlands Kommune tilbyder at demonstrere et nyanskaffet pumpesystem, slår man hurtigt til. Den er jo ultramobil, kan man sige, og den er meget simpel i sin opbygning. Det vil sige, og den er billig. Sommerhusejerne regner nu med at købe eller leje en traktorpumpe magen til kommunens, og måske kommer den også til at hjælpe i andre digeområder.